Ja, som vi lovede jer, så har vi taget til Mallorca for at køre på den nye R6. Den kører svinegodt, og det er eddermame med sjov at ligge rundt på de veje her. Er det ikke bare skægt at ligge rundt hernede? Åh, jeg synes sgu bare, du skal tage 10 stille, Tom, vi skal ud og køre. Ja, lad os køre. Stefan, hvor ser du den her motorcykels forser efter sådan 400 km to dage? Jamen altså, vores rute, den indeholder mange serpentiner sving. Og det er lige nu ikke det der, hvor man den rigtig kommer til kende, fordi at den føles let, dens vægt, den er centreret sådan set. Og det gør den meget, meget nem at få igennem svingene, den samtidig smal. Kommer du i svingkombinationer, jamen så er den meget let at flakke fra den ene til den anden side. Der er simpelthen ingenting, og kigger du på dækkene bagefter, så både fordæk og bagdæk er altså kørt helt ud til siden. Det viser bare, at det er en motorcykel, du kan bruge fuldt ud. Selv på landevejen? Selv på landevejen, ja. Og samtidig så er den også stabil. Altså, det er det, de også har opprioriteret fra den tidligere model, det er, at de har opprioriteret gjort stille lidt mere stift. Og det kan du i hvert fald mærke på den. Ja, så nu ved jeg, at du har ikke kørt på den gamle. Nej, den har jeg kørt kun på. Versus. Kun Versus'en, ja. Altså det, de har lovet os i den her motorcykel, det er, de lovede os bedre stivhed i stellet og affjedring. Det synes jeg, de har levet op til. Den er væsentligt bedre affjedring i stellet. De lover også svære vibrationer, det synes jeg ikke, jeg kan mærke. Den gamle, den var altså ikke fyldt med vibrationer. Og det er den her heller ikke. Ja, det er marginalt. Det er marginalt. Der er faktisk ingen vibrationer i de motorcykler. Så det synes jeg også er flot. Og så har de lovet at spille lidt bedre respons. Faktisk et rigtig godt eksempel, hvis jeg har afbrudt Tommy. Kvinder. Det er det, man kan se på, om de er vilde med. Det er det. Og hvis du kigger på salgstallene, så dem, der er blevet solgt i 2006-2007, 25% af kvinder. Ja. Meget tydeligt ja. At se, ikke? Ja, det er en rigtig pigemotorcykel. Ja, det er så. Men 25% køber som kvinder, ikke også? Men så kan man vende om at sige, det er også en drengecykel, for den er ekstremt sjov at køre på, på grund af den styrevillighed. Ja. Og motoren, de 72 heste, ligger en, der er masser af spræl til at skal have det sjovt. Altså, vil du gerne køre et hjul? Ingen problem med første og anden gear, det gør den gerne. Så altså, du får virkelig en mellemklassemaskine her, som er meget nem at styre og håndtere. Og sammenlignet for eksempel med Suzuki GSX 6.5F, så den her, hvis du skal flytte rundt på den, altså det er sgu nemt. Ja. Og det er lige noget for den her, det kvindetækken, der er der med Tertor GSX 660F, den er altså tung at flytte rundt. Det er så der båd, har den helt klart en force også der, ikke, kan man sige. Altså kort fortalt, det er en let mellemklassemaskine, som flertal kunne have det rigtig sjovt på og vil få glæde af. Og specielt piger og dem, som ikke er så trygge ved de store kraftige maskiner, der er det her. Det er en rigtig, rigtig fin maskine i dag.